Det er smut. Ja. Okay. Er optagen, Lars? Ja. Nej, det er ikke. Hvad laver du der? Jeg prøver på sådan en video. Så kom dog i gang, knægt. Jeg kan ikke få et ordentligt greb. Du skal bare trække vejret ind, Lian. Du skal have meget på én gang, søde ven. Er det ikke farligt? Du skal bare snakke. Nej, du får ikke nok, Lian. Du skal tage en indånding med det. Det gjorde jeg også. Mor, er det farligt? Det er altså ikke den nemmeste varerne. Hvad? Nej. Det skal gå stærkt, Lian, fordi at det fiser ud lige op med det samme. Der skal en forandring nu. Ja. Kæft, hvor er det sjovt, mand. Så skal du lige huske at trække vejret imellem. Ja. Nu er der kun én mundfuld tilbage. Snak nu. En mand, der... Hvor var jeg kommet hen? Nej, det er jo sjovt det her. Det bliver vi nødt til at gøre en anden gang. Det var ikke længe, det holdt mig lige. Nej. Så sidder han og kigger sulten efter de andres balloner. Jeg vil også prøve. Nej, Ralfe. Leon, jeg vil gerne bære min saks igen.